Vær nu endelig forsigtig med Solvej, ikke? Bodum Parmesan Osteboks med rivejern. Med den skridsikre bund kan du rive osten uden griseri. Også velegnet til at opbevare osten i. Der er faktisk ikke så mange, der er klar over det, men springerspanden er en fremragende jagthund, der er sprængfyldt med energi. Når vi har været ude hele dagen, så er min hund virkelig sultne. Så kunne jeg give dem hvad som helst at spise. Men jeg holder meget af mine hunde. Derfor får jeg dem med Pedigree-pal. Pedigree-pal fuldkost er fyldt med alle de nødvendige næringsstoffer, mine hunde behøver for at holde sig i topform. Og hundene elsker det. Mine hunde er glade og sunde, og det er det vigtigste for mig. Pedigree-pal anbefales af topopdrættere. Ring 38 38 33 05 og vind en ægte Land Rover. European Dog Show 97 for store hundeoplevelser i Bella Centeret. Sonofon har sat nye grænser for, hvad der er teknisk muligt. Og introducerer Unofon. På ens hjemmeadresse styrt dykker mobiltaksterne, så de ligger på linje med en almindelig telefon. Altså mobiltaks, når man ringer uden for hjemmet. Men kun 60 øre per minut, når man ringer hjemmefra. Hvad så? Interesseret? Ring 80 20 21 21 og spørg efter Sonofons Unofon. Alle, der bestiller nu, kan ringe for 60 øre per minut, både hjemme og ude i hele sommerferien. Hvad så, hvad? Over hele Danmark. Kig ind i Danmarks nye billedugeblad. Tættest på det kendte, mest om de kongelige. Hver uge kæmpe tv-blad med masser af filmomtaler. Kig ind i denne uge. Derfor har Frederik valgt Dronning Maria. Linje 3 væltede Tivoli. Se alle de kendte. Alex og Joachim flørter. Vores søde hemmelighed. Vær også med i det nye gigantspil Grib chancen nu. Og skrab dig til en lækker BMW. Skønne rejser og kolde kontanter. Introduktionspris kun 8,95. Kig ind. Køb det i morgen. Nu er der også rød Biotex til maskinen. Fra 30 til 95 grader vasker ny Biotex nænsomt rent med aktive biologiske enzymer. Rød Biotex. Effektiv maskinvask. Ganske enkelt. Gammel dansk sprogskole. Lær at forstå, hvad danskerne i virkeligheden siger. Ved grillen. Se, hvad far her har lavet. Det er ellers en god slagter, I har, hva'? Tror du, de skal så tæt på gløderne? Du brænder dem jo af, dit store fjols. Altså, om jeg begriber mænd. Nu, det er altså ikke for at prale. Jo, det er. Men der er altså ingen, der er bedre til at grille, end jeg er. Jeg tror, vi trænger til en gammel dansk. Husk nu, at vi godt kan lide hinanden. Pum, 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 pum. Hvad så, grillbill? Kører du med klatten? Nu tror jeg lige, vi må have en gammel dans til, ikke? Gør så! Gammel dansk, gør godt. De store flip. Musik fra dengang, der var andet end McBarn i bilen. Everybody's talking at me. I don't hear a word saying. Eksperimenter og stærke sange. De store flip. De største hits fra 70'erne. En bakke italienske jordbær, 500 gram, 9,95 i Superbrugsen. Går du i farvetanker, er det værd at vide, at Pinotex Superdæk fås i mere end 2.000 forskellige farver. Den suveræne dækkeevne gør det nemt at skifte kulør, selv fra mørk til lys. Spørg efter farvekortet hos din Pinotex-forhandler. Pinotex Superdæk. Nyt liv til de tre. Hvornår har du sidst vundet præmie på op til 225.000 kroner i kortspil med sådan en hånd? Du kan også skrabe flotte gevinster på Highcard, Joker's World og 31. For kun 20 kroner får du de fire spil i supermarkeder, kiosker på posthuse, spil casino. Stød den god sag, kort og godt. En hver kvinde burde have en netop til sommeren. Lady Protector. Uovertruffen sikker, takket være dens fine beskyttelsesbøjler. Blid og omhyggelig. Kun for kvinder. Lady Protector fra Wilkinson. Tag den roligt, Knud. Hun er måske bare ude at løbe. Hun er ude at løbe. Hun er blevet kidnappet.
Jeg ser aldrig min mus igen. Har hun bedt at dame her? Skal du hilse på farmand, hvad lille musse? Hvad tror du, farmand vil give for at få de dejlige skinker hjem igen? Jeg pusser politi på dig. Det kører. Sådan du ikke ved, hvor vi er. Vis nummer gør det nemt at se, hvem der ringer. Det er dyrlæge Borg. Der er udbrudt en smitsom svinesyge. Hold dem venligst inden døre, indtil de fører nærmere. På fredag, historien om Greystoke, legenden Tarzan, abernes konge. Another family, far away. If he's a Greystoke, I'll know him as a glance. You are the Earl of Greystoke! Half of me is Earl of Greystoke. The other half is wild. Greystoke, beretningen om Tarzan, abernes konge, fredag kl. 20.